Sag mir? Ja. Joachim, hvor er vi på vej hen? Ned til noget hav. Ned til noget hav. Jeg ved det faktisk ikke. Ned fjord, ja. Hvad skal du? Jeg skal ud og score nogle point. Score nogle point. Mor, hvor er du på vej hen? Jeg skal ned og bade i Florian. Og vinterbade. Jeg skal ned og vinterbade, ja. Mhm. Okay. Nu hvor jeg skal til Poul. Hvis jeg kan skrøn ned, det bliver til, så han kan Danne os hoppe i fjord. Var det rappellingen, der gjorde du ture, eller hvad? Ej, det ved jeg ikke. Men det, jamen, det har arbejde. Jeg har ikke arbejdet på det her i mange år. Ja. Ja, det kan du godt finde, hvor hårdt jeg kommer i vand. Ja, du gør så. Og du fryser altid, så det er ondt. Ja, nu fryser du også ikke så meget mere, synes jeg faktisk ikke. Ja. Okay, så I går ind i saunaen nu. Nej. Skat. Skal der? Joachim, jeg tror på dig. God tur. Min mor, hun... vi sidder lige hernede ved sejlklubben, hvor der er sauna indenfor, og der er badeklub. Altså vinterbadeklub. Min mor, hun har aldrig... jeg kan ikke huske noget tidspunkt, hun sådan for real har været i vandet med os om sommeren eller på ferie. Hun har aldrig kunne lide koldt vand. Hun har aldrig brugt tomle. Og sidste efterår ringer hun og siger, jeg har været nede og vinterbade. Jeg var i vandet 5 gange. Og siden da, der har hun troligt været hernede, jeg tror 3 gange om ugen. Nogle gange så er hun også hernede sådan uden for klubtiderne, så har hun min far med til lige at holde øje. Og op til at vi skulle til Jylland her i weekenden, så ringer hun til Jørgen for at fortælle, at hun har aftalt med mekanikerne, at vi kunne komme ud med Yrsa der. Og så spørger Jørgen, hvad han skal have med, og så siger min mor bla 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 bla, og badebukser, hvis du vil med ned og vinterbade. Og casually siger Jørgen, ja ja, så han har badebukser med. Og i morges, der sad han og sagde, eller for lidt siden, der sad han og sagde, jeg ved ikke, hvorfor jeg har sagt, jeg skal gøre det her. Hvor koldt er vandet? Men hvor hun satte sig på, at det måske er 4 grader. Så nu er de lige inde i sauna og få varmen helt ind til knoglerne, og så kommer de ud lige om lidt. Jeg synes, det er fucking sejt. Jeg ved ikke, om jeg hopper med hende en dag. Det kan ikke de forestille mig, jeg gør. Og så alligevel kan jeg godt. Det er lørdag i dag. Det er faktisk den 1. december for os i dag. Og vi stod op kl. 6.30 for at komme herned. Og jeg er simpelthen blevet sådan en menneske, der elsker at stå tidligt op, fordi at så kan jeg... Jeg ved, at jeg bare kan tage det roligt hele dagen, fordi at jeg har givet mig selv 2-3 ekstra timer ved ikke at sove for længe. Og det er faktisk også blevet sådan, at hvis jeg sover for længe, så bliver sådan helt ør i bolden. Hvis jeg sover til klokken 9, går jeg i seng midnat og sover til klokken 9, så bliver sådan helt i hovedet. Jeg ved ikke, om der er andre, der kender. Det her er min udsigt lige nu, og Hadsund er en by på begge sider af Maja Fjord. Så det er altså fjorden, de vinterbader i. Og Hobro, som ligger nede i enden, det er der, den der døende hval ligger lige nu. Min far og lillebror var nede og set den i år. Den flakker bare lidt rundt. Nu kan jeg høre, de kommer ud. Skal I helt derud? Ja, godmorgen Annette. Ja, det skal da for evigt, at han skal derhen. Nej, jeg her, men du skulle være med, Anna. Nej, jamen jeg blev ikke spurgt. Nej. Jeg blev ikke spurgt. Jeg sad faktisk lige og tænkte videre, om jeg tør en dag. Damerne, de sørger lige for at sætte en stige, 2 stiger ned i vandet. Der kommer nok lidt lyd på. Ja, det er så fint. Så krydser vi, eller hvad? Ja. Jeg går ind om. Nej. Hvad så skal du? Jamen nu er jeg jo nødt til det. Ja. Er 2 damer her. Jamen du bliver så god til det her. Nu skal du med hver gang. Det kan jeg mærke på dig. Og så skal I sauna. Vi tager en tur til. Ja. Det er klart. Jamen, de må ikke. Nu skal de jo ikke ryge ned. Nej, det tager jeg. Okay.
også holdt det første, den første sommer, hvor jeg gav stigen. Ja, det stigen, altså bare lige under. Jesus. Du skal ikke ned på bunden og stå, det er noget møg. Og så, ej, du er god. Det var sådan lidt vanlyde. Jamen, hvor er det så tøls? Ej, det er ikke noget. Og det, var, det tog du i mere stiv arm, end jeg troede. Det var da sejt. Åh, jeg kan ikke mærke mine fødder. Nej. Nej. Det er da eneste gang, jeg har set, at den gør sådan der. Selv anden gang. Ja. Hvorfor gør man det anden gang? Så skal du bare sige, ja, det er dejligt. Og han skal bare lave op til den anden side. Er det top på en gang første gang? Det er skidt varmere bagefter, men. Slap af. Der er heldigvis ikke nogen her, jeg er efter dig. Joachims øjne fryser. Han kan ikke kigge. Ja. Prøv at træk vejret ned. Jamen, frys. Synes du, det er koldt? Ja, det er sammenholdet koldt. Og stå her. Ja. Okay. Jamen, du også. Altså, vi er helt... Lad mig lige komme op med. Ja, træk vejret ned med. Jamen, jeg holder med dig, skat. I dag? En gang. Nå, en gang, ja. Men ja. Og nogle gange, så har vi så søvnet op gangen. Hvor bor vi? Nej, jeg gør det. Jamen, det gør vi, ja. Hvor I tager sauna, og så ud igen. Ja. Og så sauna igen. Jeg kunne lidt fornemme på de andre, at det var ret hardcore, at, at han tog sådan nogle lange svømmeture, når det var første gang. Hva? Damer, synes du er hardcore, skat? Er du en form for sæt her? Nej, det er koldt. Poseidon. Poseidon. Poseidon, ja. Okay, jeg venter herude på dig så. Skat? Det er meget rart nu. Okay. Godt arbejde. Ja. Også dig. Men det der med ikke, at fødderne bare er helt fuha. Det kunne jeg. Ja, da jeg kom op, jeg kunne slet ikke mærke mine fødder. Som om de er sjov. Okay. Ja. Som om altså, de var helt langt. Men kan du mærke som om, nu? Sådan... Lige nu er det ikke koldt, nej. Men lige når man kommer op, så er det hammerskoldt. Men nu er jeg jo heller ikke en garvet vintermand. Nej, det er jeg jo heller ikke. Men det der, det er ligesom, der er så hundre. Det er jo koldt. Ja. Og så gør man det her. Men det er derfor. Er du bare fresh? Det du er fresh på? Lige få sådan en nattudsoplevelse hver morgen. Det er sindssygt. Og så gør det flere gange i streg. Det er ja. Sindssygt. Tør du gøre det igen? Ja, det gør jeg. Ej, jeg bliver faktisk også... Det er faktisk utroligt, men man skal prøve det flere gange end den her gang. Damerne jeg sagde... følte bare, at det her det var sådan en... vil sige ubehagelig oplevelse, men jeg kunne ikke mærke alt det der præmium, altså når de snakker. Nej, du skal lige have det ind. Ja, det er det. Damerne sagde, at du var hardcore, når du svømmede. Først, altså, det er din første gang, og så svømmede du, i stedet for bare at døbe. Ja. Ja. Der er lidt soul, der bøjer dig stadig. Jeg er lige en af de gamle damer i år, du er sej, du er. Og jeg kunne godt have mod på det engang. Det skal du altså prøve. Ja. Det skal du altså prøve. Det er rart. Hov, min kaffe godt. Prøv at se, der er en lysrød sky. Det lysrøde draget prøver at vække verden. Kan du se det, skat? Ej, nu skal jeg vist hjem og have morgenkaffe, kan jeg godt mærke. Kaffe. Ja. Oh, der er ninja! Der er ninja, skat! Skat, der! Hvad? Der! Så! Ej, det var mig. Jeg vil godt have den med hjem i helt tilstand. Ej, den er lidt lækker, den der lyserøde strive. Ej, den himmel her, den vil bare have et stykke af, og et stykke af.
Godt stykke. Hvor er avisen? Har far taget den ind? Nej, men jeg har ingen nøgle til den. Nå for helvede da. Vi skal læse noget morgenavis. Ja, vi skal også have morgengrød. Dejligt varmt. Ej, det er fordi det er 1. december. Hvad? Hvorfor er der nogen, der bliver forskelsbehandlet, mor? Fordi, hvor kommer an på, hvor meget man er i hierarkiet? Ej, fuck, ja, jeg det er med det pointsystem. Altså, hvem er der plejer at sidde der? Det ved jeg ikke. Okay. Det er for julemanden. Ej, det er for julekonen, er det ikke det? Hvad gør jeg så nu? Okay. Ja, sidder. Flår du ud af. Hold nu op, det bliver en god dag. Det bliver en god december. What? Et. Hvordan har du fundet på det med det? Ja. Jeg har købt den en måned før, du så den. Du har været snakket om den. Nej, nå, er det portvins pakkekalender? Nej, jeg har købt den en måned før, du overhovedet så den i brusen lige her. Nå, var det noget, du har et ønske? Nå, så du kan ikke engang se, hvad det er dag for dag. Det er jo ikke sjovt. Sådan der. Ej. Nej. Nej. Nej, det er sjovt, det der. Hold nu. Det bliver spændende med. Hvad siger du? Jamen, jeg siger, hej. Ja, det var så godt. Hvorfor? Og jamen har han nu selv købt den? Nej, jeg tror ikke, siger man. Han sagde bare, jeg sagde, Tom, for satan, Thomas, nu så han den på Facebook. Skal så ikke, har du ikke givet ham den endnu? Nej, den skal han da ikke have endnu. Thomas, han har importeret den for Østerbro til mig. Åh, det er godt. Hva? Var det det, du ønskede dig? Jo, nej, det var det faktisk ikke, men jeg er glad for, at sige, hold op, nok, ja. Jo. Det skal virkelig godt. Men det er også sjovere, end at skulle skarpe en million, for dem har du allerede så mange af. Ja, det er det. I'm walking around. Feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can't see it in your eyes. So it's true, I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, falling in love. Fucking jødekager. Frederik, 12 mod 10 til 278. Kan jeg prøve? Ja. Og så skal man bruge lidt af det her og det her. Er det mig, der nåede den? Nej. Det har jeg jo lært at få mæbbet. Få mæbbet. Det skulle du også have stået med det der frække. Det skulle du ikke have. Tak. Christmas time's got the best of me, then it starts to snow. Altså nu ved jeg godt, at jeg har filmet nogle rigtig hyggelige kage-bag-kage b-roll billeder til jer. Men jeg har faktisk lige lavet en random, hvor røvsyge jeg synes, de her julekager. Vaniljekranse er til dels rigtig lækre. Men hvad fuck er jødekager for noget? Det er bare sukker og mel, og så har man drysset kanel og mandler ovenpå. I meget små mængder, fordi at dengang den blev opfundet, den kage, der havde man ikke ressourcerne. Nå, men jeg vil bare lige dele, fordi hvis nu der er nogen, kan vi få biberen til at holde? Nå, men der er et formål. Der er et formål med, at jeg rander. Jeg får skal ud af min mor nu. Hvis der
der er nogen, der sidder derude og eventuelt har en form for juleopskrift på... Så ring ind. Så ring ind. Nej, men jeg skal lige sige på eventuelt romkugler. Og jeg tænker, man bibeholder den originale opskrift, så bare fyre noget grønt drys på, eller rød drys, ikke? Så link eller et eller andet skriv, fordi ja, til næste år, der kan jeg bare mærke, det skal ikke være jødekager, vi skal bruge vores energi på. Og heller ikke kleiner. Joachim, det er det. Heller ikke helt. Jødekage, Amy. Er det en jødekage-religion? Ja. Er det for meget, egentlig? Jød. Hvorfor synes du, jeg skulle have den der, far? Det spiller en helt jødekage. Jesus Christ, hvis jeg brander lidt mere, så bager den her jødekage af sig selv. I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, falling in love. Du har da lige så meget mel på maven, som jeg har i ansigtet. Op af ærmeren. Skide godt, mor. Ja. Men det kunne vi jo have bagt en helt jødekage af til næste år, jo. Nå, ja. Jeg skulle fordele. Det er bare, hvordan han puttede det på Joachim. Okay. Skal du have det over? Ja, indrømmet gutter. Der gik lidt halv og briller i den i går, midt i julebaningen. Og lige pludselig, så havde jeg gang i noget Insta-story. Ja, altså vi er lige i gang med julebage. Så har jeg lige været op med et par småkager til lillebror, der laver eksamensprojekt. Og så kan jeg lige se en note her på min fars bord. Altså min far, ikke? Altså som fyldt 60 i sommer. Han er spinninginstruktør. Og nu skal jeg vise jer den note, der er på hans bord. Han er 60. Fik jeg sagt 60? Han er 60. Han fyrer lige op for Casey, Dua Lipa, Calvin Harris og Clean Bandit, fordi det passer i rytmen til, når man skal spinne. Hvad kan din far? Ej, nu skal det heller ikke blive en din far mod min far, fordi... Din far kan tænke tid at hamle op med min far. Hej far, så... Vi har forresten samme far. Det var bare lige, hvis nogen var i tvivl. Nå, ja. Og mor. Samme far og mor. Samme far og mor. Det påstår, I har også samme frisyr. Hvad? Ja. Mit, det står også helt op. De påstår i hvert fald, vi er fra samme hul. Kan I se det? Man kan vist gerne se den blandt lidt nu. Det var fordi, jeg skulle til at fortælle om alle de gange, folk har troet, vi var kærester. Mm. Bare det fordi, vi ikke ligner hinanden. Mm. Og så er fordi, vi bare er så fucking herren sammen. Filmer du mig eller dig eller Joachim? Os to. Dig. Nu er det dig. Kom så, skat. Vi skal rimelig meget videre i teksten nu, så tak fordi I så med. Vi ses igen i morgen. Roger over. Og møs. High five.